Bliv sponsor. Det betaler sig. Støt dig selv og dit lokale område. Vi ser og hører med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV. Løgum Kloster dannede rammen omkring Dansk Gymnastik- og Idrætsforeningsdagen med dans og musik fra hele Sønderjylland. Glade mennesker og god musik var opskriften til succesen for de flere hundrede deltagere i stævnet. En dejlig stor blanding af nyt som gammel musik og dans. Alt lige fra folkedans til line dance. Der ligger jo en lang tradition bag folkedansen. Men fremtiden er også hånd i hånd med line dance. En opvisningsdag, som var et publikum værdig. Tønder Nær TV siger tak for oplevelsen. Skal jeg jo have min ilddåb som formand for sådan en stor afdeling som det her, så må vi se, hvordan det går. Men det er dejligt at se så mange, der kommer og danser her til. Næste år holder vi stævne her i Løgum Kloster den 6. april. Og nu vil jeg derefter give mikrofonen til Birgit Langlund og holde åbningstalen. Jeg vil nok gerne sige rigtig hjertelig velkommen til med, fordi at I vil se med. Fordi det er altid dejligt at komme ud
Og vægge, det er, hvor olie aktiverer. Det er simpelthen fantastisk at komme, uanset om det er til dans, om det er til håndbold, om det er til gymnastik, om det er til fodbold, eller hvad det er. Fordi det, man ser, det er nemlig den glæde og den begejstring, I har hver især ved at dyrke den aktivitet, som I nu lige har slagnet jer af. Og for jeres vedkommende er det dans i mange forskellige afskygninger i dag. Vi skal vist både se line dance og square dance og folkedans mere traditionelt. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Det her er nemlig fantastisk, fordi når man er sammen og er i et fællesskab, så er det glæde. Når man kan grine sammen, når man kan snakke sammen, når man kan få dyrket en idræt sammen, så det eller en aktivitet, eller hvad vi nu kalder dans er jo en form for idræt, hvis vi spørger navnet i hvert fald, så synes jeg, at det er det vigtigste. Det er det at være sammen om en ting, og det at være alene, men alligevel i et fællesskab. Det synes jeg er det vigtigste, vi overhovedet kan gøre i dagens Danmark. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen i dag, og til at blive også forfyldt med glæde, for det gør jeg, når jeg kigger ud. Det ved jeg, fordi så er I nemlig glade, og så siger I indimellem, eller ja, og hvad vi nu kan, og skal alle sammen. Og det er det, det gør, at jeg kan se, at I er glade, og så kan jeg godt sige, så vokser min glæde hele vejen op. Sådan så næste gang, jeg har noget, det skal bøvles med. Så sagde jeg, yes, men jeg var altså uge i går, eller i forgårs, eller hvor nu den var, til dem var det danset. Og så kan jeg lige lukke øjnene, så kan jeg sige, ja, sådan var det. Det gør vi lige næste gang igen. Ha' en rigtig, rigtig god eftermiddag. Alle sammen, vis hvad I kan, gør hvad I vil. Ha' den glæde med, når I nu skal ud danse, alle sammen, og vise jer, hvad det er, I har arbejdet med hen. Velkommen til staven igen i Kloster. Jeg håber, at I får en rigtig, rigtig god eftermiddag. Tak skal I have. Fanden går til standpladsen bag om holdet. Gå. Dans og musik, DGI Sønderjylland. Hvad dækker det egentlig over? Dans og musik, DGI Sønderjylland, de dækker over faktisk alle små klubber i Sønderjylland, det gamle region. Hele regionen i dag faktisk. Og det er jo lige fra square dance, folkedans, line dance, bok og pardans, alt hvad der kan forefindes inden for dans, det kører vi på. Har I et samarbejde omkring det her så? Der er jo mange af klubberne, der tager til dansestævne sammen, og de holder træf inden for line dance, og folkedanser holder fælles arrangementer med dans og baller, som de kalder det, og square dansene. Der er vi jo så få inde i Sønderjylland, vi er nok kun 5 hold tilbage, og vi kunne godt bruge nogle flere dage også, og vi holder også lidt square dance træf en gang imellem. Når man nu kigger rundt i salen her, så kan man jo så se, at de mennesker, som er repræsenteret her, de er jo fra 20'erne og så op efter. De unge mennesker, hvad med dem? De unge mennesker, dem vil jeg jo gerne have med, men
vi kan få dem med fra omkring 10 år op til konfirmationsalderen. Så sker der ligesom knægt, så får de andre interesse. Drengene, de giver ikke dans med, de vil hellere lege med deres knald og computer. Og pigerne, de skal pynse lidt mere der. Men vi vil gerne have dem med. Med hensyn til samarbejde med de erhvervsdrivende og sponsorer, hvordan ser det ud inden for danseregiet her? Vi har en del samarbejde med erhvervslivet, men der kunne vi også godt bruge nogle flere sponsorer, fordi det koster nogle penge, når vi laver de store arrangementer. Så vil vi glæde os til, at vi fik lidt flere sponsorer ind. Du er også formand for andre ting? Ja, jeg sidder som formand for to lokalforeninger i Skærbæk. Og det ene det er en linedanserforening, og den anden det er en squaredanserforening. Og der har vi i hvert fald rigtig god udnyttelse af at snakke sammen med DG Sønderjylland. Og det kan vi ikke undvære. DG Sønderjylland er jo en sammenslutning af alle de aktiviteter, der nu foregår. Om det er håndbold, fodbold, dans, om det er gymnastik, om det er horrorgy, eller hvad det kan være. Så er det alle de lokalforeninger, som har lyst til at være med i en sammenslutning, så er det den, DG gerne repræsenterer. Du er her i dag. Hvorfor er du det? Jeg er inviteret af til at komme og åbne stævnen for dem. Det har jeg gjort nogle gange før for dem, og det er jeg rigtig glad for. Som formand for DGI og Sønderjylland, så er det jo dejligt at komme ud, det hvor de er aktive, de er. Og så ligesom sig, jamen vi sætter pris på, olie er aktiv, og vi vil gerne stille op, når det er nav, og når vores musik, dansk musik udvalg laver nogle ting, så skal vi selvfølgelig som bestyrelse også ind og bakke op omkring det. Og som formand vil jeg rigtig gerne gøre det, det er helt sikkert. Jeg hørte i øresnaglen noget omkring noget landsstævne. Ja, det glæder vi jo så rigtig meget til. Det er næste år i Esbjerg, hvor vi også regner med, at dans og musik skal komme i hvert fald. Helt sikkert, det skal de. Og her er navn både folkedans og squaredans, og hvad de nu, hvordan de gør det. Sidste gang, vi var i Holbæk i 2009, der var det en sammenslutning, hvor man dansede en hel masse forskellige dans og samtidig, og gør det hammergodt. Så det glæder jeg mig rigtig meget til, at vi kan komme afsted til. Forventningerne til landsstævnet i Esbjerg, som du nævnte. Hvad snakker vi der af deltager? Altså, vi snakker om, at vi regner med at blive 25.000 deltagere oljeholdt fra hele land. Og fra DG Sønderjylland side har vi da et mål om, at vi skal komme med de 2.213 stykker, har vi så. Det kommer vi med. Olt inden for olieidrætter, som nu har lyst til at være med til landstævnet. Ja. Jamen, vi glæder os. Vi håber, at Tønder Nær TV kan komme med os og dække nogle af begivenhederne. I skal være hjertelig velkommen. Det kan du tro. Det jeg tror ikke, det skulle være navn i vej for. I hvert fald så kan I altid dække den sønderjyske lejr, hvor de er, og være med til at bringe nogle gode indslag derfra. Tusind tak. Det er velvig. Velbekomme.
Friend, they're with you, you have to go.
Bliv sponsor. Det betaler sig. Støt dig selv og dit lokale område. Vi ser og hører med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV.